Ja, nu skal vi lige se det hemmelige sted. Her er ingenting tilsyneladende. Og dog, her formår den her ski igennem hele rygfinden fuldstændig væk. Og ned igen. Du kan hverken mærke at se, det er fandme snedigt. Og det samme her, en fin lille hak til den brystfinde. Der var jeg væk. Snedig fætter, som også kan se noget med de små bitte øjne. På størrelse med stort, lidt tænder. Men det er grøn. Dejlig fisk. Den er ikke så